vi har været grønne sammen hele vejen igennem det her, og skulle være i et parforhold, og der hinanden at kende og sådan noget. Og vi mødtes både i Grønlands sammenhæng og i MU. Og du forsøgte sådan lidt at komme i kontakt med mig ved at snakke om Grønland. Og ja, du pressede sådan lidt på, selvom at jeg ikke rigtig viste den interesse, som egentlig begyndte at vokse i mig for dig. Men en meget våd marts søndag, så tog jeg mod til mig og cyklede ud til dig til kaffe og islagkage. Efter den dag, så gik det rimelig stærkt, fordi at jeg opdagede, at det faktisk var ret ufarligt og bare virkelig godt at være sammen med dig og få tid sammen med dig. Du sagde en af de første gange, vi var sammen, at familien kommer først. Og at du ikke kunne være en god leder for en menighed, hvis ikke at du også kunne forstå at tage dig af din familie og lede din familie. Og hvordan skulle jeg ikke kunne falde for dig lige der? Og nu står vi her, den første dag som ægtefolk. Så selvom at det nok bliver udfordrende og svært til tider, så tror jeg faktisk også på, at vi kan klare det løfte, som vi har givet i dag. Du har vist mig, at du holder af mig, som jeg er, og du rummer alle mine følelser. Også når jeg ikke selv forstår dem, og når de kommer helt ubelejligt. Du bærer over med mig, du støtter mig, og du minder mig om, at det hele det nok skal gå. Dit rolige sind, det gør mig afslappet. Tak for det. Og nu skal det jo bare vokse resten af livet, formes, fordybes og intensiveres og blive til verdens bedste ægteskab. Det er der store chancer for. Den ild og energi, der er mellem jer, den skal være til gavn for andre mennesker. De og vi skal mærke livet og pulsen videre. Det gør andre mennesker. At Gud efter sin herligheds rigdom med kraft vil give jer styrkes i det indre menneske ved hans ånd. At Kristus ved troen må bo i jeres hjerter, og I være rodfæstet og grundfæstet i kærligheden. Her har vi det, der er Simon og Signe. Styrkes i det indre menneske. Der skal Kristus bo. Og så altid være rodfæstet og grundfæstet i kærlighed. Den han elsker med, den besvarer, og den kærlighed, der er mellem jer. Så tilspørger jeg dig, Simon Damgaard Laversen. Vil du have Signe Damgaard Nielsen, som hos dig står til din ægte? Du elsker at ære hende og leve med hende, både i medgang og modgang. I hvad lykke uden den almægtige vil tilskikke jer som en ægte mand og leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer. Ligeså tilspørger jeg dig, Signe Damgaard Nielsen, vil du have Simon Bakbo Laversen, som hos dig står til din ægte mand. Vil du elske og ære ham og leve med ham, både i medgang og modgang? I hvad lykke Gud, den almægtige, vil tilskikke jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægte mand, indtil døden skiller jer af. Så giv hinanden hånd derpå. Så forkynder jeg jer nu at være ægte folk, både for Gud og mennesker. Amen. Thank you.
Kære Signe, så oprandt dagen. Dagen, hvor vi har sagt ja til hinanden i kirken. Og med det ja, så er du jo blevet min nærmeste slægtning og familiemedlem. Det er en dag, som du og jeg har set frem til længe. Det er også en dag, hvor jeg gerne vil hylde dig. Og hylde din kærlighed til mig. Og min kærlighed til dig. Og vores sammen kærlighed. Det er stort at stå her og kunne kigge på dig og vide, at du har sagt ja til, at vi skal være sammen til døden og skille ad. Men jeg vil spole tiden tilbage til november 2016. Der tigger der en besked ind på min messenger. Og hvor der står: siden du nu spørger så pænt, kan jeg godt lige overtales til dig. jeg har spurgt Signe, om hun kunne spille til IMU på klaveret dagen efter. Og så fik jeg det her svar. Så skulle den jo ellers ligge lige til højre benet. Og vi sidder jo også her i dag. Grunden til, at jeg står her nu, det er jo netop fordi, at jeg ønsker at passe på dig. Jeg har sagt ja til at ville elske dig og ære dig resten af mit liv. Og det ønsker jeg. Jeg ønsker at bakke dig op og støtte dig og opmuntre dig i de ting, du står i. Jeg ønsker at være en ægte mand og en ven for dig. Du er nærværende, du er kærlig, du er omsorgsfuld, du er lyttende, inkluderende, trofast og loyal, glad og smilende. Det er, hvem du er. Og det viser du over for de andre mennesker, du møder på din vej, og som du kender. Men du viser det også over for mig, og det synes jeg er fantastisk at få lov til at opleve og være en del af. På en dag som i dag, så kan jeg også godt have det som Mads Gjern. Jeg er blevet gift med en dygtig og smuk pige, / hustru. Og jeg kender min Gud, der går med alle dage i mit og vores liv, og ønsker at velsigne os i vores ægteskab, og i hvem vi har alt, hvad vi hører. Så sådan en dag som i dag kan jeg også godt have det som Mads Gjern, der har alt. Signe, jeg elsker dig.